Goddag. I nævnte i Tysen. Jeg er 45 og 4 måneder gammel. Jeg har Larsen i spæren og 4 kilo. De er sat med kødgal og en lækker kone. Rød og rød med lækker. Jeg kom det i dag. Jeg skulle ikke få fremføre min hund eller min dumme kone. Nej, jeg kraftigt med og rødme kom det i dag for at fortælle om et projekt om metalioner i varer. I forsøgende. Har jeg brugt disse metaller? Jern. Altså, Fe er det ikke rigtigt, Malene. Og så har vi også brugt kobber. Er det ikke Cu eller sådan noget? Og så har vi også brugt nikkel. Ni er det vist nok. Og sølv. Lurer mig, om det ikke er en AG. Og så til sidst, der har vi brugt zink. Det må være noget med at sige. Sæt i, var det vist. Mange forsøgene har jeg været meget træls. Fordi der blev blandet mange af de samme metaller i. Og det var det samme, og det samme, og det samme. Sammen. Uden ham. De er flinke drenge her. De vil så gerne demonstrere. Det første forsøg i det hæft, de har fået udleveret af dig, Malene. Det var et dejligt hæft. Her kan de så se, hvordan metalreaktionerne reagerer med sølvnitrat og saltsyre i natrazisumsulfid. Og nu, der vil jeg så godt have lov at præsentere Marlenes specielle favoritknejder. Det er først og fremmest Rune, Macarone, og så Gustav i Gønnis. Og så har vi Tom. Goddag, TV. Disse lever ikke op. De er kraftigt med leveret en prædig præstation, Malene. Det sagde hun også i går.